Rikke, du er i dag blevet præsenteret som elitecentertræner. Tillykke med dit nye job. Tak skal du have. Hvordan ser du mulighederne i det nye job her? Jamen, jeg synes, der er masser af muligheder for mig. Altså, jeg har været væk fra badminton i 5 år, og synes, der er masser af udfordringer. Jeg skal lære de danske spillere ordentligt at kende. Jeg skal lære de udlandske. Jeg skal få formidlet alle de erfaringer, alle de ting, som jeg synes, jeg selv kan bidrage med. Jeg skal få formidlet på en god måde, så det kan bidrage til træningen. Hvad er dine trænererfaringer? Jeg har ikke så meget. Jeg har været spillende træner i Værløse og i Solrød, og så har jeg haft en masse klubber rundt omkring i landet, men på så høj plan har jeg ikke nogen trænererfaring. Til gengæld har du masser af spillererfaring. Hvad er det, du kan tage med dig fra din spillerkarriere til trænergerningen? Jamen, jeg tror meget af det strukturelle, altså at jeg har været kanon god til at få planlagt min hverdag, få udnyttet alle de timer, der er i døgnet, kan man sige. Været god til at give mig selv til træning, få presset mig selv og sådan nogle ting, og det håber jeg er noget af det, jeg også kan bidrage med ned på træningen. Og så mener jeg også, at jeg har et godt taktisk hoved, så det håber jeg selvfølgelig også, at jeg kan bruge her. Det andet faktum er jo, at du er den første kvindelige centertræner, der nogensinde har været i Danmarks Badmintonforbund. Hvad tror du, det betyder? Jamen, jeg har lidt svært ved at gennemskue lige sådan, hvad det betyder i forhold til. Men altså, mit håb er, selvfølgelig, at jeg kan snakke lidt bedre med pigerne, måske komme lidt nemmere igennem til dem, end nogle af drengene eller mændene har kunnet i forvejen. Men om jeg kan det, det må tiden vise. Men altså, det håber jeg, at jeg kan, for nogle gange så er det nemmere at være fortrolig pige til pige, end det er at være, hvor man sidder over for en stor voksen mand og skal fortælle et eller andet. Så jeg håber, at det er noget af det, jeg kan bidrage med i hvert fald. Tak skal du have. Held og lykke med dit job.